Så går det opad! Og det, når det går opad nu, så betyder det lige om lidt, så går det virkelig nedad. Er du klar, Emil? Inden så længe, så skal Andreas Mogensen her sendes ud til den internationale rumstation. Og han skal flyve derop i sådan en her, en SpaceX Falcon 9-raket. Vi vil kigge på, hvor vild den her raket er, og hvordan den får Andreas ud i rummet. Og hvis ellers at den her opsendelse af Andreas Mogensen kommer til at ske på et tidspunkt, som er dag herhjemme i Danmark, så vil vi også sende live fra opsendelsen. Så husk at komme ind her på kanalen, så kan du følge med i, hvordan det går, når Andreas han bliver fyret afsted. Det her, det var en raketaffyring. I princippet præcis som den, der skal skyde Andreas ud i rummet. Vi skal have den til at flyve igen. Ja, vi laver en mere. Vi lader den lige. Skal noget vand i raketten. Og den her. Godt. Vores raket kan komme ned på affyringsplatformen. Den virker ved, at Emil han begynder at pumpe lufttryk ind i raketten. Og stille og roligt, så bliver trykket højere og højere og højere inde i raketten. Indtil at det bliver så højt, at det skubber den gummiprop ud, som sidder nede i bunden. Og når den gummiprop den bliver skubbet ud på grund af lufttrykket, Emil laver med cykelpumpen, så bliver alt vandet også trykket nedad. Okay, der kommer meget tryk i den. Ja, den bliver god, den her. Ja. Og i det øjeblik, er trykket herinde, skubber gummiproppen ud, så bliver alt vandet trykket i en sindssygt høj fart nedad. Ja, og så, når vandet bliver skudt ud af flasken, så bliver flasken, raketten, skubbet opad. Og det kalder man netop også for raketprincippet, eller Newtons tredje lov. Og det er altså det, der får både den her raket til at flyve, men også den, Andreas Mogensen skal helt op til rumstationen med. Det er også det samme, der sker her. Kåre skubber til bolden, og bolden skubber til Kåre. Ja, det er Newtons tredje lov. Aktion lige reaktion. Jeg laver en aktion, når jeg skubber på bolden. Og så laver bolden en reaktion og skubber på Kåre, så bevæger han sig jo, fordi han sidder på et skateboard. Og det er præcis det samme, der skete i raketten. Der bliver vandet skubbet nedad, og det laver reaktion, der skubber raketten opad. Det er derfor, det også kaldes raketprincippet. Men når man snakker om raketter, så er Newtons anden lov faktisk også i spil. Ja, det handler om, hvad det, man kaster med, vejer. Kan jeg prøve at tage en meget, meget lettere bold? Den vejer kun 2 kilo, og den anden vejede 10. Er du klar, Emil? Ja. Du rørte dig lige netop. Ja, men det er altså fordi, at vægten på det, der bevæger sig, har mega stor indflydelse. Det kan vi også prøve med raketten. Ja. Nu tager vi vores vandraket igen, men den her gang kommer vi ikke vand i. Der kommer vi kun trykluft. Sådan der. Og så begynder jeg at trykke luft ind i raketten. Og på et eller andet tidspunkt, så bliver trykket igen højt nok til, at proppen bliver skudt ud. Men nu er der altså ikke noget vand ovenover proppen. Der er ikke noget vand, der bliver skudt ud af raketten. Der er kun luft derinde. Men der skal stadigvæk en hel del luft derind. Der bliver altså et højt tryk herinde, ligesom vi havde før, da vi skød den af med vand. Den fløj, men der var ikke nær så meget kraft på som før. Den røg kun herop omkring. Ja, selvom der altså var nogenlunde det samme lufttryk inden i den. Og det er simpelthen fordi vægten af vandet gjorde, at der kom mere tryk opad på flasken. Newtons anden lov handler altså om, at kraften er afhængig af hvor meget det vejer og farten. Og det er derfor, at når man fyrer vandraketter af, så det er rigtig god idé at have vand i den, fordi det gør dem altså meget, meget bedre. Men når vandraketter er så mega effektive, så kan det virke ret fjollet, at den her Falcon 9 Andreas skal skydes afsted i, ikke bare er en kæmpe vandraket. Nej, den bruger ligesom gasser. Ild, forbrænding. Vandraketter kan blive ret vilde. Vi har siddet og set en del på YouTube, da vi skulle lave det her, og vi har fundet nogle australier, som bygger vandraketter, der er skudt op i over en kilometers
højde. De er helt sindssygt. Vi finder lige et link nede i beskrivelsen. Men den internationale rumstation, den er ikke i 1 km højde. Den er i 400 km højde. Og der er ret meget vægt, der skal løftes derop til, så man kan altså ikke bruge vandraket som princip til en rumraket. Nej, problemet er, at energien til en vandraket, det kommer fra det her luft under højt tryk, og man kan simpelthen ikke have nok energi med i lufttryk i sådan en raket. Så det er derfor, at rigtige rumraketter, de bruger altså noget, der har meget mere energi i sig. Brændstof. Ja. Yeah. Vi kan lige prøve at vise, hvor meget energi der er i sådan en gang brændstof. Nu tager jeg 2 små dråber benzin. Det her, det må du ikke selv gøre. Det kan være virkelig farligt. Og så fanger vi lige det inde under den her bøtte. Det var bare 2 små dråber. Når jeg trykker på den her røde knap, så bliver der dannet gnister inde ved benzin, som nu er benzin på gasform, benzindampe. Når jeg trykker et par gange, så på et eller andet tidspunkt, så går der formentlig ild i benzinen. Klar? Ja. Og det her, det var 2 dråber benzin, der altså virkelig fik sendt vores raketter op af sted. Ja, det der er, det er, at det her brændstof, det indeholder sindssygt meget energi. Så man kan få rigtig meget fart på det gas, der bliver skudt ud af raketten. Og i Falcon 9-raketten her, der er det ikke nogle få dråber brændstof, der er i. Nej, der er over 500 tons brændstof. Og når det bliver brændt af, så bliver det til 500 tons gas, der bliver skudt ud af rakettens motorer. Ja, og fordi der så er så meget energi i det, så får de sindssygt meget fart på de her gasser. Og det er altså det, der gør, at sådan en raket her, den kan blive skudt helt ud i rummet og op til den internationale rumstation. For at få sådan en raket her skudt ud i rummet, så skal den ikke veje mere end allerhøjst nødvendigt. Ej, for ellers så bliver det for svært for gasserne, der bliver brændt af, at skubbe den op. Men derfor så er den også bygget ret smart op med motorer i flere trin. Ja, første trinnet, det er dernede. Det er en ret stor del af raketten. Ja, det er i bund og grund primært 2 kæmpe store tanke til brændstof, og så de 9 motorer nede i bunden. Ja, og når den brænder brændstoffet af dem, så tager det cirka 2 minutter og 40 sekunder, så har den fyret alt brændstoffet i hele den her del af raketten af. Ja, og så gør den det, at den faktisk smider første trinnet. Den skiller sig simpelthen herop. Fordi når det her er tom for brændstof, så vejer det stadigvæk cirka 22 tons. Men hvis simpelthen at smide det af, så skal det næste trin ikke løfte lige så meget. Ja, og det der så er rigtig smart med sådan en Falcon 9-raket, det er, at hele det her første trin, det kan faktisk dale ned igen, og så kan det lande og genbruges. Falcon 9-raketten her, den har omkring 150 tons RP1-brændstof i sig. Ja, RP1-brændstof, det minder rigtig meget om lampeolie. Det er det, der brænder hernede i vores lille havefakkel her. Men selvom brændstoffet minder rigtig meget om det, der er i rumraketten, så ligner den her forbrænding ikke rigtig det, der kommer ud af motorerne på sådan en her. Nej. Det er fordi her, der brænder lampeolien ved at trække ilt fra luften. Og i luften her omkring os, der er sådan cirka 21% ilt. Og det er altså nok til at få den til at stå og brænde på den her måde. Ja. Men det er ikke nok til en rumraket. Nej, det er også derfor, at rumraketten, den medbringer ud over de her sådan 150 tons RP1-brændstof, så medbringer den også over 450 tons ilt. 350 tons. 350 tons flydende ilt. Ja, men det er altså størstedelen af brændstoffet her. Det er egentlig ikke selve brændstoffet. Det er flydende ilt, fordi ilt gør noget rigtig, rigtig voldsomt ved en forbrænding. Ja, det er faktisk pænt nødvendigt i en forbrænding og i luften, altså, når man kommer op. Og som rumraket, så er der ikke rigtig ilt i luften. Der er ikke noget luft. Men her, der har vi engang ren ilt på gasform, vi kan prøve at tilsætte vores forbrænding af lampeolie. Og så pludselig, så bliver den altså en hel del voldsommere. Man kan se, den brænder mere intenst, fordi den kan brænde lampeolien hurtigere af, fordi den får tilført mere ilt. Lige præcis, udover jeg blæste den ned i. Men det her, det er derfor, at der er så meget flydende ilt med i den her. Og selve
brændstoffet og motorerne og de første trin her, det er altså klart størstedelen af vægten i sådan en raket her. Ja, den del, der kommer op til rumstationen, det er kun det her op. Det her op, astronauterne sidder og deres udstyr. Og vægten af den her, det er mellem en halv og en hel procent af den samlede startvægt på hele Falcon 9-raketten. Ja. Det er rigtig meget brændstof, det kræver for at få skudt noget op i 400 km højde. Og det gør altså også, at man bliver udsat for nogle ret vilde kræfter, når man bliver sendt afsted i sådan en raket her. Vi er taget en tur til Djurs Sommerland. Fordi vi skal kigge på G-kræfter, og det er noget, Andreas Mogensen virkelig bliver udsat for, når han skal skydes ud i rummet. G-kræfter, det er noget, man bruger til at måle acceleration. Og lige nu, der er vi faktisk også udsat for 1 G. Det er fordi G-kraft er målt ud fra jordens tyngdekraft, så jorden den hiver i os med 1 G. Ja, men vi står stille. Vi accelererer jo, vi ændrer jo ikke hastighed. Det er jo fordi jorden er hård, så den trykker ligesom tilbage på os. Men så det vil sige, at man bliver altid udsat for 1 G, når man er her på jorden. Ja, hvis du så lige prøver at hoppe en gang, Kåre, sådan der, så i et kort øjeblik, så trykker Kåres fødder ret hårdt mod jorden, måske med 2 G. Det betyder, at altså 2 er jo større end 1, så Kåre accelererer opad. Men det er jo kun i det korte øjeblik, han rører jorden, at han kan accelerere op. Så jorden bliver ved med at trække nedad i Kåre. På et tidspunkt så får den stoppet Kåres fart og hiver Kåre tilbage mod jorden. Og når han så lander på jorden, så bliver han jo bremset meget hurtigt. Så der oplever han faktisk også en G-påvirkning. En negativ acceleration. Og så står jeg jo så bare stille igen og er tilbage til den ene normale G, der altid er her på jorden. Det Andreas Mogensen oplever, det er jo at blive accelereret opad i lang tid for at få mere og mere, mere fart på, så han kan blive skudt ud i rummet. Og ja, vi prøver at få en rumraket, men det måtte vi sjovt nok ikke. Men vi har noget andet. Fordi herom der er piraten. En af de virkelig vilde rutsjebaner her i Djurs Sommerland. Og der kan vi prøve at trække nogle G. Så går det opad! Yeah. Og det, når det går opad nu, så betyder det lige om lidt. Så går det virkelig nedad. Oh. Er du klar, Emil? Nej! Det er vildt! Ja! Det er altså, når vi ændrer retning! Wow! Som for eksempel her, hvor det så går nedad! Og så lige ud, når det går op og ned, og vi drejer til siden, at vi mærker de her G-kræfter! For det svarer jo til, at vi bremser i den retning, der før var fremad, og accelererer til siden! Eller, det er der før på siden. Og så bremser vi. Og der får vi altså også en G-påvirkning. En negativ G-påvirkning, fordi det går hurtigt fremad. Og så bremser man. Så der er G-påvirkninger i alle mulige retninger i sådan en rutsjebane her. Wow, det går ned, det går ned, det går ned. Det er pænt sjovt at køre i rutsjebanen. Og det er jo så der i svinget, hvor vi ligesom ændrede retning, at vi trak rigtig mange G. Og jeg har faktisk prøvet med telefonens G-måler at lige måle på vores tur. Og min G-måler her, den påstår faktisk, at vi i nogle ret korte øjeblik var oppe at trække over 6G. Det er sindssygt meget. Det er faktisk virkelig vildt, som vi har fået sådan en splitsekund, når den for eksempel kommer rundt i sådan en sving der. Andreas Mogensen, når han skal skydes op i rummet, så er det jo acceleration i en retning, og det er opad. Og den fortsætter i samme retning i lang tid. Og han bliver udsat der for sådan cirka 3,5-4,5 G. Og det er faktisk pænt meget, fordi det jo bare bliver ved og ved og ved og ved. Vi kan lige prøve at sætte nogle tal på, hvor vild accelerationen er i raketten. Ja, altså når han har accelereret opad i omkring et minut, så er han faktisk op på over 1000 km i timen. Og efter halvanden minut, så er han op på 2.000 km i timen. Og når det første trin i raketten er brændt ud efter 2 minutter og 40 sekunder, så er han op på over 7.000 km i timen. Så fordi han ligesom accelererer og bliver ved med at accelerere i så lang tid, så har han de her sindssyge hastigheder. Og det er altså også det, der gør, at selvom det egentlig ikke er lige så mange G, som vi trækker i rutsjebanen her,
så er det nok en hel del vildere, fordi det ikke bare er det der splitsekund, vi følte det. Det bliver bare ved og ved. Det er altså nogle helt vanvittige kræfter, der er i sådan en raket her, og som får Andreas op til den internationale rumstation. Jeg glæder mig helt vildt til at følge med, når han skal skydes derop. Tak fordi du har set med.